Prueba. Rigtig meget vand i. Det er ikke mig, der filmer. Nå ja, undskyld. Hvis det er gode, at jeg kan holde det sådan der, så kan du sådan nogenlunde se, hvad jeg filmer. Så. Og bare for få lige bliver for langklippende. Du kan vel... Nej, det kan jeg altid klippe til. Ja, jeg slukkede skærmen. Nå, men det betyder ikke, at den ikke filmer. Hvis jeg løber. Det kan jeg gerne se dig gøre. Det er altid rart at udgå. Synes du ikke det? Jo. Spændt på, at min tulipaner kommer. Ja, det tror jeg, de gør.